Og nu du siger vedvarende energier, hvorfor nævner du så ikke atomkraft? Mener du ikke, at det er en løsning? Eller? Vedvarende energi dækker normalt over det, man kalder solvind og vand. Og atomkraft er ikke en vedvarende energikilde. Det er der mange, der tror, men det er det altså ikke. Der er en forudsigelse i dag for de her store der er utrolig store, beregninger fra de store firmaer og så videre og forskellige store organisationer og institutter, der viser, at uran, som er nødvendigt for at køre atomenergi, kun vil holde måske de næste 100 år. Så derfor er det et tydeligt signal på, at atomkraft ikke er en vedvarende energikilde. Derudover så har vi hele problemet med affaldsprodukter, som vi ikke ved, hvad vi skal gøre med i dag. Og det modstrider jo det princip, jeg ligesom vil prøve at stille op med bæredygtighed, hvor man skal passe på kommende generationer. Så det kan, den byrde kan vi ikke ligge på fremover. Og så handler det om, at i dag, bare for at opretholde den nuværende kapacitet med atomkraft, skal der bygges en 14-15 atomkraftværker om året, og der bliver kun bygget 2-3. Og så handler det om, at det er enormt dyrt, hvis Danmark skal satse på det her. Og så handler det sidst, men ikke mindst om, at atomkraft faktisk udleder mere CO2, end blandt andet vindmøller gør.